Jeg har aldrig spillet Vertigo før, udover i Wingman. Jeg har absolut ingen idé, hvordan det her spil der, eller hvordan den her map der er. Jeg har ikke nogen som helst form for idé om nogen baner. Kan du ikke lige komme og lære mig det her? Hvordan fuck spiller man? Hvad er Vertigo? Vertigo. Vertigo. Hvad betyder det? Hvor skal jeg gå hen? Hvem skal jeg skyde? Det kan være for... Jeg er klar til at se, om jeg laver nogle sick plays. Nej, der er nogen, der har været ude. Kjærpe. Sille Lask. Jeg er ikke noget af... Ja, men jeg kan kun høre det der, eller... Har du slækket noget på os, så hører du nok ikke. To mod fire, det kan I sagtens. Oh no! Oh my... 1 mod 3. 1 mod 3, det kan han sagt. Push my friend. Push B, my friend. Don't push. Don't push. Flyver han ind. Oh, han ender. Han ender. 90. Boom, boom. Diffuse. Uden kit. Sick play. Ej. Han havde den næsten. Hold mig kælde. Ramte jeg dig? Nej. Nå, det var ikke nogen. De har B3. Nå, det var ikke der. Me. Yes. Jeg finder mig bare, man skal bare se, at du kaster lidt våben op i luften. Hvad gik det ud for? Nå, sorry. It was at this moment that he knew he fucked up. In the all broken. My rush. Nej, jeg har rækst. Nej. Kan vi spille flere spil med at rækse? Ej, jeg er ikke 2A. Not sorry, no. Yes. No, not sorry. Okay. No sorry.